Hej. Hej. I den her lidt svære tid, der har vi simpelthen valgt at sætte musik på vores følelser. Ja. Vi har lavet et afterski hit, som hedder Vi er på ski. Og det er nemlig det, vi gerne. Og jeg er så glad for, at du kalder det for et hit. Men det er det. Fordi det bliver et hit. Det regner vi med, at gøre. Ja. Men du skal hjælpe os. Ja. Fordi vi har brug for en masse lækre ski, stemnings, hygge, afterski, alle mulige billeder. Videoer. Videoer fra ski. Ja. Så har du nogle fede videoer, så send dem ind til os. Og så kan I komme med i vores nye musikvideo. Og ikke nok med det. Jamen, skal vi lige sige omkring de der videoer? Ja. Fordi det kan godt være, at I har nogle billeder af jeres børn eller jeres kæreste, og I har lyst til at sende os 45 minutter på en babybakke. Og det er fint med en babybakke, men vi vil ikke have et klip over et minut. Nej. Vi vil gerne have, at I sender tre klip, alle sammen under et minut. Ja, fede klip og sjove klip. Og dem, som løber med de bedste klip, dem belønner vi. Det bedste klip. Det bedste klip belønner vi med den her. En skibrille fra Messi Weekend. De super, super fedeste briller. Ikke? De er faktisk danske. De er faktisk danske, de er pære danske. Og når vejret er dårligt, så tager man lige glasset af. Sådan der, bang, og smider glasset på, som passer til det vejr, når det nogle gange vil overskyde, hvad det nu gør. Ikke? Danske skibriller, Messi Weekend, dem får du, hvis du sender os det fedeste klip. Jeg vil altid køre med de gule briller. Det vil også altid. Ja, du er en gul fyr. Gul er bare fed. Ja, du er en gul mand. Ikke? Ligesom han der mand med en gul hat. Ja. Send os nu det klip, så får du måske på skibriller. Vi ses. Hej. Du kan se adressen her nedenunder.